Velkommen til den her video, som handler om ADHD. Hvad er ADHD? Mit navn er Marianne Geoffroy, jeg er psykiater og overlæge, og så er jeg specialist i kognitiv adfærdsterapi. ADHD, bogstaverne står for Attention Deficit, opmærksomhedsforstyrrelse, og HD står for Hyperactivity Disorder, som står for aktivitetsforstyrrelse. Når man snakker om ADHD, så vil mange tale om det, som om det er en sygdom. Men det er faktisk ikke en psykisk sygdom. Det er en oftest medfødt biologisk tilstand, egentlig genetisk betinget, som har at gøre med, hvordan vores kognitive funktioner er. Man kan sige vores harddisk i hjernen. Så man kalder ADHD for en neuropsykiatrisk lidelse. Det vil jo ikke sige, at man ikke godt kan have både ADHD og psykisk sygdom, for mange med ADHD har klager over lavt selvværd, stress, migræne, angstlidelser, depressioner, misbrug. Så det er klart, at hvis man har et problem, som gør livet vanskeligt, så vil man få en række følgelidelser. Kernesymptomer ved ADHD rubricerer sig i 3 grupper. Dels opmærksomhedsforstyrrelse, hyperaktivitet og impulsivitet. Først vil jeg fortælle lidt om opmærksomhedsforstyrrelse ved ADHD. Man har problemer dels med, at man sansemæssigt kan blive overstimuleret. Man registrerer simpelthen for meget, og man bliver distraheret i den arbejdsopgave, man er i. Eller man bliver understimuleret og kan forfalde til dagdrømmeri, eller føle sig utrolig rastløs og føler, man keder sig. For at prøve at vise eller visualisere, hvordan det opleves, så vil man, hvis man har ADHD, føle, at alting er lige vigtigt i feltet, og ens opmærksomhed vil springe fra det ene til det andet. Hvorimod mennesker, som har en anden wiring på harddisken, vil have nemmere ved at fokusere på noget bestemt og blive der, og så vil de andre ting ligesom falde i baggrunden. Så ved overstimulation af sanseapparatet, der sker der det, at man kommer til at overse detaljer, eller man er bange for at overse detaljer, er bange for at lave sjuskefejl, er glemsom i det daglige, mister ting, har svært ved at organisere ting, har tit svært ved at finde vej i trafikken. Og dette her manglende overblik kan meget let slå over i fysisk, man føler, der er noget galt, og man kan føle angst i typiske situationer. For eksempel vil mange ikke bryde sig om at skulle være fører af en bil, vil ikke bryde sig om at færdes alene på gaden i en masse trafik, vil gerne have en, der hjælper en, ledsager en. Kan føle, at det er svært at være ude på steder, hvor mange flokkes, frikvarter, kantiner, supermarkeder, men også almindeligt familiært kom sammen, hvor mange snakker, kan være en forstyrrende, ubehagelig oplevelse. Omvendt, når sanseapparatet bliver understimuleret, så vil man typisk kunne blive fjern og egentlig ikke være rigtig til stede. Selvom folk taler direkte til en, så er man et andet sted. Og hvis man får en besked, så kan det godt være, at man nikker ja, men man får egentlig ikke hørt efter. Så sanse overstimulation, understimulation, og så et andet fænomen, som hedder nedsat eksekutiv funktion. Nedsat evne til at igangsætte og gennemføre handlinger. Så det er som om, at man ikke har viljestyrke nok. Man kan ikke trumfe sig selv igennem, selv med noget, man gerne vil udføre. Nedsat eksekutiv funktion, det viser sig som, at man bruger oceaner af tid på at tænke på de ting, man burde gøre. Og selv små banale ting, som egentlig bare ville tage ganske kort tid at udføre, det kan man ikke få sat sig i gang til. De bliver simpelthen ikke udført. Og i bedste fald,
så får man, skal man sige, i aller sidste øjeblik reddet nogle af tingene på målstregen. Det giver afmagtsfølelse. Man forstår ikke, hvorfor de små daglige rutiner er så vanskelige at stå op. Man kommer for sent, får ikke købt ind, har rod i skabe og skuffer. Vasketøjet er en kæmpe overvindelse. Regningerne ligger og hober sig op. Måske har man pengene, men man får ikke taget sig sammen til at gå ind og betale dem. Især kvinder bliver meget ramt på deres selvværd over, at de ikke kan holde ud og styre det daglige derhjemme. Det er vigtigt at forstå, at nedsat eksekutiv funktion har jo ikke noget at gøre med intelligens. En måde at forklare problemet på kunne være at ligne, hvis nu intelligensen er et symfoniorkester med en masse raffinerede instrumenter. Alle disse instrumenter kan jo ikke spille, hvis ikke der står én person her på podiet og svinger den lille takstok. Og det kunne man ligne med opmærksomhedsfunktionen. Den er ligesom dirigenten. Hvis ikke opmærksomhedsfunktionen er på, så har man ikke adgang til at bruge sit instrument, sin intelligens. Så det man kan se er karakteristisk eller kan give mistanke om ADHD, det er jo, hvis man har et meget vekslende funktionsniveau. Sådan at i situationer, nogle er man uforståeligt ugidelig og doven og uopmærksom, men pludselig kan man på en anden dag yde en ret god præstation. Og folk ved godt, at man ikke er dum og tænker, jamen du skal bare tage dig sammen. Men det er simpelthen udtryk for, om dirigenten står på podiet eller ej. Så de her vanskeligheder med at have styr på dirigenten gør, at man kan ikke planlægge, organisere, man fortaber sig i detaljer, glemmer, har dårlig fornemmelse for tid, hvor lang tid går der med at udføre en opgave, og man bliver som sagt utrolig let stresset. Lidt om hyperaktivitet ved ADHD. Nu har vi talt om opmærksomhedsforstyrrelse. Og det som er nyt, man har jo hele tiden vidst, at børn kunne have ADHD, men at voksne også kunne lide af ADHD, har man ikke været klar over. Og det skyldes, at synlig hyperaktivitet i barndom ofte vil forsvinde gradvist og blive til indre uro og anspændthed. Og som voksen vil der være flere og flere situationer, der egentlig er belastende, hvis man er hyperaktiv, fordi moderne liv kræver, at man sidder stille på en stol ret meget af tiden. Så når man har en krop, der er hyperaktiv, ja, så kan man i barndommen krudte af, dyrke sport hele tiden. Men jo længere man kommer op igennem skoleårene, jo mere kræver det, at man skal sidde stille og skal kunne koncentrere sig. Og det er ikke det, ens krop har lyst til. Voksne undertrykker måske trangen til at komme væk fra stolen, men de føler sig måske rastløse, kan have angstfornemmelse, når de er til møder. Mange kan have svært ved at gøre ting på en stille måde, taler meget, især kvinder med ADHD, kan have symptomet at tale meget, og mange har jo utrolig svært ved at vente og afbryder osv. Så den her indre uro kan give en psykisk overbygning, fordi man kan mærke, at der er noget galt, og det kan slå over i irritation, vrede, angst, bekymringstendens. Man kan mærke, at der er noget, der ikke er, som det skal være. Og det værste er jo så, at det, som er allerhyppigst, er, at man kan risikere at få et overforbrug af alkohol, eventuelt et rigtigt misbrug, fordi alkohol hjælper, så man kan holde ud og sidde stille i sociale sammenhænge, kan være i mange af de situationer, som kræves, når man er voksen. Den sidste gruppe af symptomer ved ADHD, impulsforstyrrelse, er nok den, som kan være allermest belastende i virkeligheden. Symptomerne er, at man verbalt ofte vil buse ud med svar, inden den anden er færdig med at stille spørgsmål. Man kommer til at afbryde andre, forstyrre andre. Man foretager handlinger, som man kommer til at fortryde, køber ting, man ikke har råd til.
Gør ting uden omtanke. Nedsat impulskontrol. Ja, når man er lille, så kan det måske være meget okay, at man laver lidt drengestreger. Men tydeligt gør man det ikke for at være ond. Det er simpelthen sådan, ting sker for en. Så ligesom lille Emil fra Lønneberg, så er han en god dreng, som det tit går galt for. Og der er også små Pippi Langstrømper, som er gode piger, som det kan gå galt for. Som voksen, der bliver det imidlertid et meget større handicap, fordi man let rager uklar med folk. Man er lynhurtig til at tage beslutning om, at nu vil jeg ikke være på det her job mere, så man har mange jobskift. Man kan tit ryge ud i noget med, at man får kørt i sin bil, selvom man har drukket, eller man hisser sig op på vejene og kører for hurtigt. Det kan gå ud over parforhold osv. osv. Så impulsforstyrrelse er noget af det, som kan være rigtig handicappende ved ADHD. Så kernesymptomerne: opmærksomhedsforstyrrelse, hyperaktivitet, impulsivitet. Ikke alle har symptomer i alle grupper. Mennesker med ADHD er lige så forskellige som alle andre mennesker, og man kan ikke altid se på folk, om de har ADHD. Hvordan finder man ud af, om de problemer, man sidder med, skyldes ADHD? Man skal gå til sin praktiserende læge, som kan henvise til en specialist. Hvis man er barn eller ung, så skal man henvises til en børne- og ungdomspsykiater eller eventuelt en pædiater, en børnelæge. Og voksne, de kan henvises til en neurolog eller en psykiater, som gerne skal have viden i neuropsykiatri. Hvis du har lyst til at høre mere om ADHD, så kan du få mere viden her på hjemmesiden. Der er links, og der er rigtig mange spændende hjemmesider, man kan finde ved at søge ude på nettet.